Jeg tænkte egentlig ikke så meget før, at Maria sagde, at det måtte være noget, der relaterede sig til epilepsi, og så kunne jeg også godt se det. Jamen, jeg gik jo faktisk væk, fordi det virkede fremmed for mig. Jamen, jeg har egentlig været i tvivl om, hvad det er, man skal gøre, andet end at man kan holde det, men jeg ved ikke, om man må blande sig. Ja, det er da ubehageligt at se på, det er da ikke rart at se. Jeg blev lidt forskrækket lige dengang jeg vender mig om og ser det. Epilepsi er den mest almindelige neurologiske lidelse i Danmark. 55.000 danskere lider af epilepsi, og hvert år får yderligere 4.500 stillet diagnosen. Alligevel er epilepsi et tabubelagt emne. Epilepsi er en usynlig lidelse i Danmark. Derfor bad Dansk Epilepsiforening om en kampagne, der vil bringe epilepsi på dagsordenen, både i offentligheden generelt, samt i vigtige influenters bevidsthed. Herunder læger, neurologer og politikere. 700 influenter modtog en direct mail, og der blev produceret et opsigtsvækkende internetbanner. Kampagnens omdrejningspunkt blev en opsigtsvækkende event. Et epileptisk anfald er svært at ignorere for omgivelserne og gør et stort indtryk på iagttageren. Derfor blev det valgt at give offentligheden en fornemmelse af et liv med epilepsi på denne måde. Kampagnen skabte hurtig omtale i diverse aviser, på internetblogs og live på landsdækkende tv. Åbenhed omkring det og synlighed og sådan ting, så at befolkningen også ved, hvad det er. Fordi det er jo tit det der med tabu, det er fordi man ikke ved nok omkring blandt andet epilepsi. I kampagneperioden var der 352% flere besøgende på hjemmesiden. Inden for de første 7 uger havde over 83.000 set eventen på nettet. Eventen blev omtalt i adskillige aviser, og over 375.000 læsere blev derigennem eksponeret for eventen.